Nu er det blevet efterår. Der skal I med igen. Det er efterår, hvor bådene skal på land. Jeg tror, de første både er allerede ved at komme på land. Så kan I jo ikke male og så videre på bådene, men der kan jo godt være, at der er noget, der skal males, nogle lister eller bordplader, og hvad ved jeg. Fint udvalg har vi fra Epifanes og fra Hempel. Epifanes så har den fordel, at de har jo få små fine portioner, som man lige skal råde med en liste. Så det er noget, I kan lave, selvom båden er kommet på land. Så bordplader og listerne med hjem, mal dem, hygge jer, glæd til den nye sæson. Vi har masser af udstyr til nu, bådene skal på land. Der er rengøringsmidler, og der er rengøringsmidler, og der er rengøringsmidler, og der er også de rengøringsmidler, som fiskerne bruger. Husk nu, Gilleleje er jo stadigvæk Sjællands største fiskerihavn. Fiskerne ved godt, hvad der er de gode ting, og det har vi også, og det kan lystbådene også godt bruge. Så er det ved at være tid til, at I også skal frostsikre bådene. Alle dem, der har ferskvandsanlæg ombord, de ved jo godt, at sådan en pumpe, den er lavet med plastikhus. Ikke som i gamle dage bronze, og det plastik, det revner, når det bliver frostvejr. Det undgår man ved at tilsætte noget frostvæske. Det kender I, det er ugiftigt. Det kan også komme i toilettet og så videre. Vi har masser på lager nu.